Prøv at han var bare foran. Der er ikke så meget pis her. Det må vi give dig i dag, Emil. Du var foran. Det her nummer er jo bare fucking fedt og grineren. Han er fucking flyvende, bro. Er det en fugl? Nej, det er Emil stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil stabil. Det er Emil stabil. Det er Emil stabil. Fandme fedt også. Så er vi i gang, ikke? Jeg kan ikke komme ned. Jeg tror ikke Emil stabil, selv hvis det her det blev et hit. Altså den der historie med, at han indspiller omkvædet, eller nogle af de her ting, og de uploader noget af det, ham og produceren, det der slæng der, og så tager, fordi han ikke ved, hvad der skal ske i sit liv. Og han er ligesom, okay, men jeg tager ud og sejler. Og så får han sådan nogle midt ude på sådan noget, åh, lige ringe hjem og sådan noget. Nu har vi streamet så meget på SoundCloud, og det går helt imod, og så ligger de tilfældigvis til i København under Distortion. Hvor han i sit matrostøj løber ned til en eller anden scene, hvor han er blevet booket, og så op og synger, hvor der bare står, Distortion bare synger med. Ja. Men han har jo ikke, han har ikke, altså ligesom ikke kunne mærke udviklingen af det, fordi han har været ude at sejle på det der skib. MDMA i min vodka mix, så det er ligesom en kemiker. Altså det er et ægte Roskilde-nummer, det her, ikke? Ja, helt vildt. Hvis de nogensinde lavede sådan en 25 years of Roskilde Camp Hits, det her er det første nummer på den CD. Så hører man den herover, så hører man den derover, så lige pludselig så hører man den tre forskellige steder. Hvis der er track, der begynder sådan, som en virus at spire ved de her Roskilde-anlæg, så kan det altså ret hurtigt blive sommerens hit, kun på grund af det. Emil Stabil har i hvert fald banet vejen for rigtig mange SoundCloud-rap-artister i Danmark. Vi havde et projekt, der hed Young Coke, og det havde vi nok ikke udgivet, hvis vi ikke havde hørt det her nummer først. Der er det måske ikke der, hvor man netop, som du siger, man sådan tager det ned og siger, men det er et af de største hip-hop-nummer i dansk hip-hop. Det ved jeg ikke, om jeg vil kalde det, men det er i hvert fald noget af det, der har allermest humor og charme. Og så var han virkelig tiltrængt. Det beviste jo ligesom for os, at det behøver ikke være perfekt, og du behøver ikke være verdens bedste lyriker. Bare få det ud, for det kan godt være, det kan et eller andet alligevel. Jeg svæver højere end en satellit, Sputnik 1. Man kan jo godt høre, at det er ikke lavet i et stort studie, det her. Det er helt sikkert lavet i en kælder eller på et eller andet værelse. Jeg føler meget, det er en sang, du kan spille med én finger. Ja, fuldstændig. Ja, fuldstændig. Altså, jeg tænker også nogle gange, er det bare det, man skal gøre? Men shit, nogle gange så behøver det slet ikke at være så svært. Der er ikke skåret frekvenser lige der, hvor man vil gøre. Der er også lige lidt for meget rumklang på trommerne. Men det er ligesom ting, der går op i en højere enhed i sin anarki. Hvis du lige pludselig sidder i studiet til flere millioner kroner med de bedste mikrofoner, så får du bare en anden feeling også. Og det mister også et eller andet. Er det et fly? Nej, det er Emil stabil. Det er Emil stabil. Kan vi blive enige om, der er en effekt, de bare laver med munden, som er tsh. Ja. Hip-hop på det tidspunkt var i gang med at finde sig selv på ny. Ja, også fordi musik før det her, det var meget mere, det er måske forkert at sige velproduceret, men man brugte virkelig lang tid på et nummer, før det udkom. Altså, det var en kæmpe lang proces. Det der, det kan du lave på en aften og smide det på SoundCloud dagen efter, eller hvad man har gjort. Man var ikke respekteret blandt de ældre i hvert fald. Nej, i den grad ikke. De synes, det var noget værre lort. Ja. Altså. Jeg kunne også mærke dengang, at hvis man pissede de der old heads af, så havde man fat i den lange ende. Det er det. Okay, jeg sag en tusindlap i din truskant. Min pik er snale på en elefant. Klunker ligesom diamant, jeg bowler. Der var jo også meget sådan diskussion af sådan, er det for sjov? Ja. Der er jo sådan en lille bitte smule Gramsespektrum, drengene fra Angora, CD i det. Ikke mere end sådan en procent. Det er jo ikke, fordi han prøver at overbevise sig om, at han er en sindssyg rapper, som kan rappe i dobbelt tempo og høre alle mine flows og holde der op nogle vilde billeder, jeg kan med. Og steder han slet ikke rimer og sådan noget, ja. Den kører bare derudad. Vi bliver bare der. Er det en fugl? Nej, det er min stabil. Det er det. Old school rapper, vi vil jo kalde ham en decideret dårlig rapper. Ja. Det synes jeg bare på ingen måde, han er. Emil, han taber rigtig godt ind i sådan den her store danske selvironi, vi har. Vi kan godt lide at tage pis på os selv. Vi kan godt lide ikke at tage os selv for alvorligt. Jeg har aldrig synes opfattet det som noget for sjov. Det er så meget det, du er, det du siger. Og du kommer 100% for sent til det, du skal, fordi den der morfinpille, den har du taget. Der er også nogle grinerende ting, når han for eksempel siger, min tricks. Ja. Altså sådan, hvordan det sådan fader ned. Han vil lære min tricks. Der er bare sådan nogle greb, hvor man sådan, det er jo ikke særlig sejt. Nej. Men det er Emil stabil. Hørte du hans første mixtape i Emil stabil? Det der hedder Fuck din familie. Det er lavet på en nat, har jeg fået at vide senere. Han er sjov, altså. Han er jo virkelig, virkelig sjov. Jeg tror, de har siddet nogle drenge og lavet musik sammen. Ja. Og bare haft grineren, og de har sikkert været pissefulde, og så det her sket. Ja, ja. Og så til alle jer, der sidder derude, bare, vi skal hygge med det, ikke? Så laver man en, er det en fugl? Nej. Det er Emil stabil. Er det en fugl? Hvis du vil se flere repeat-videoer, så subscribe på P3, fordi der kommer mange flere af dem.